Hvis man en dag kommer på Musicon, så synes jeg, man skal prøve noget, man ikke plejer. Så synes man skal gøre derom, hvor man aldrig har været før. Eller lad fantasien slå sig løs. Gå lidt rundt og se nogle af de hjørner, som man ikke ser. Fordi Musicon har rigtig meget at byde på. Jeg kan selv huske, da jeg rendte rundt herude i starten, der var det også meget de områder, der interesserede mig. Dengang var der ikke noget herude. Og der kunne man gå rundt i alle hallerne og se, hvad der ligesom var. Og der er mange små spændende hulrum rundt omkring. Nu er det ikke lige så frit mere, men der er stadigvæk nogle uberørte steder, som man kan udforske. Og det er jo spændende sådan et område her, at det netop er så råt og næsten uudforsket.